faktisk kom op og slås med ham, hvor vi lå okay. ude på en vej, imens han rev mig i håret. Hold da. Ja, så, og jeg tror, at fordi jeg har haft det så svært i mit liv, så kunne jeg ikke få mig selv til at sige, at det her, det skal jeg langt væk fra. Fordi at det stadig gav mig noget anerkendelse, ja. At han ligesom ville være sammen med mig, også selvom vi var pisse stive, når det var. Mm-hmm. Og til sidst, så tror jeg bare, det gik op for mig, at det her, det ikke var kærlighed. Og jeg fandt også ud af, at han også gik efter børn ned til 13-årsalderen og skrev nogle meget ikke særlig lækre beskeder til dem. Okay. Og så tror jeg, det ene led til det andet, og så skrev jeg den her sang Goodbye, hvor jeg... Og nu tænker jeg lidt på, altså de her, der har vel været rigtig mange episoder, hvor han var meget voldelig over for dig, for eksempel ja. Også. Altså, kan du give nogle eksempler på, hvorfor han tændte af? Altså, det var selvfølgelig i forbindelse med, at han drak alkohol. Men hvor var det så, at han ligesom tændte fuldstændig af og begyndte at slå på dig? Ja. Jamen, altså, det var jo faktisk meget ude af kontekst. Fordi at han blev bare... Til et punkt, så blev han bare så fuld, at han ikke selv kunne bunde mere. Og han... man kunne ikke rigtig forstå, hvad han sagde, og lige pludselig så begyndte han bare at græde, uden man egentlig lige vidste, hvad han sagde. Og jeg forstod egentlig ikke, hvorfor han begyndte at græde, fordi at hans sætninger bare ikke hang sammen. Og så lige pludselig, så tror jeg bare, at han fik en forestilling om, at det var noget med mig, der var forkert. Ja, altså man kan vende rundt og sige, at du fik vel meget selvtillid, når det nu altid var dig, der ligesom ja. Var i fokus, og folk, de skulle og nok lytte. Ja, og hvor fantastisk jeg var, hvor dygtig jeg var, og hvor smuk og talentfuld jeg var, ja. Og hvor klog jeg var. Altså, jeg kunne tale flydende, inden jeg var fyldt halvandet, så der er bare omkring fra starten af. Men altså jo, altså familiefester, sammenkomster, og du ved, lige så snart der var teater, eller musical, eller et eller andet, whatever jeg kunne på skolen, så gjorde jeg det. Ja, fedt, fedt. Ja. Jeg tænker jo lidt på, altså, hvad så med dine plejeforældre? Altså, havde du sådan et kontakt til dem, som, hvor at du nærmest betragtede dem som dine forældre? Eller hvordan var dit forhold til dine plejeforældre? Det lød som om, at det var et sted, du havde det godt, og så videre. Men sådan rent også følelser, var det nærmest som om det var dine egne forældre? Jamen, det var det, fordi at jeg har altid ville kalde dem for mine... Jeg har altid kaldt dem mor og far, også selvom jeg har haft mine andre. Altså, men det skal jo så også siges, at selvom jeg har været i forhold til det her med blevet fjernet, jamen, så har jeg haft hver anden weekend, har jeg så været sammen med min mor. Mm. Så var der lige en ung dame her i en rigtig flot bil, som skulle parkere, og så kørte hun ind i bussen. Så fik en ordentlig bule. Ja, okay. Og hvor er det så, du synes, at det har været den største oplevelse for dig at optræde? Var det til det der knæk cancer, eller? Det var det. Ja. Og det var også, det var ikke kun fordi, at det har været en rørende begivenhed, men også fordi, jeg virkelig følte, at jeg var med til at gøre en forskel. Mm-hmm. Og det synes jeg i hvert fald er en vigtig sag i sit liv. Ja, og det er jo det der med knækcancer, det er jo noget, som mange mennesker i Danmark de bliver berørt af, fordi at hvis man ikke har haft kræft selv, så har man i hvert fald, kender man nogen, der har haft det, ikke? Så det er jo hver tredje menneske jo. Det er det jo, og jeg har jo også, har også haft nogle veninder, som har haft noget familie med cancer. Tico. Tico. Ja. Du er så sød. Ej, den er godt nok ulækker, den der. Prøv lige at se. Der er æder på den, der står.
den skal da vist godt nok lige masses lidt, tror jeg. Er du bare til at få nosserne på højkant, for nu er der musikalsk tordenvejr til dine øregange i de næste 60 fantastiske forryner og enestående minutter, så er du klar, for nu begynder det. Så er jeg her i Sevilla, og det er her i Spanien, og det er faktisk her, vi bor. Det er faktisk lige derinde. Og så har vi jo alle appelsintræerne. Man kan se, der er appelsin i. Herude på gaden, det er jo sådan helt almindeligt, de her appelsintræer. Så det er rigtig hyggeligt. Så har vi duer. Der render rundt her. Der ligger også en appelsin der. Det er hyggeligt i Spanien. Man bliver jo aldrig sådan træt af Spanien. Temperaturen nu er vi jo er her i midt i marts, og det er bare dejligt varmt. Altså, der bliver 25 grader i dag, så det er fedt. Hey. En ny dag. En ny fantastisk dag her i Sevilla. Og der er jo dejligt vejr, 26 grader, og det er bare hyggeligt. Fantastisk. Og så er det jo nok knap så varmt hjemme i Danmark, kunne jeg forestille mig. Det er nok ikke 26 grader hjemme i Danmark. Jeg har faktisk ikke lige tjekket, hvor meget, men så har vi duerne der. Yes, de ræser rundt, og appelsinerne, der ligger overalt. Ja. Så er jeg i Sevilla, her i Spanien, og se en udsigt der her fra. Jeg tror faktisk, at det er super lige. Jeg tror, at det er super lige.